Uden deres hjælp, så havde jeg stadigvæk hængt i alt det narko, som jeg kender til. Uden dem, så var jeg sgu nok heller ikke begyndt i skole. Så havde jeg stadig nok rendt rundt på kontanthjælp. Jeg hedder Kenneth Larsen. Jeg bor i Fredericia, nærmere betegnet Korskarparken, sammen med min kæreste og vores to børn. Jeg har været en bandit i min ungdom. Forstået på den måde, jeg har været hooligan, jeg har været ind over rock- og bandemiljøet. Og så først her de senere par år har jeg fået taget mig sammen til at få noget uddannelse som dørmand og nu i gang med grundlæggende vagt. Jeg drømmer om at blive hundevagt. Af alle former, så lige hundevagt er nok det, der tiltaler mig mest. Længe der har jeg drømt om vagtverdenen og dørmandsverdenen, men det har jo taget 10 år, fordi jeg har haft en beskidt straffeattest. Den dag i dag, der har jeg ren straffeattest. Der var der noget godt personale, jeg fik nogle gode snakke med, og der pressede mig til at sælge lidt længere, end hvad jeg egentlig i forvejen gjorde. Tror du, at du var kommet dertil sådan ved egen hold, eller var det vigtigt? Var det afgørende for dig? Ja, det var det, vendte det sidste på tallerkenen for mit vedkommende. Og havde jeg ikke været kommet i aktivering dengang, så tror jeg sgu også, at jeg havde været en større narkobrav den dag i dag. Fordi det var det, jeg kendte mest til. Mennesker, der er jo indstillet på den måde, at det, man kender bedst, det er det, man søger tilbage til. Vold og narko, det har været en stor del af mig. Så det har været det, jeg altid har søgt. Jeg er super glad for den indsats, der er blevet gjort for mit vedkommende. Det skal så også sige sted, og så også kræve en del fra mig selv af. De har hele tiden sagt, de vil hellere end gerne hjælpe, men man skal også selv gøre en indsats. Hjælpen hænger jo ikke bare på træerne.